Hej alle sammen og velkommen til den her taste test. Jeg skal smage en kajkage for den der flødebolle. Så jeg prøver lige med det her krumme. Krummet smager ikke så godt, synes jeg. Det er lidt syrligt. Og så er det lyserødt indeni. Nice. Altså, det er god. Når man tager en bid, Når man tager en bid, så er det som om, at man ikke kan lade være med at blive ved med at tage en bid. Og det er så lækkert. Jeg synes bare, det er så skønt, det smager lidt mærkeligt. Så jeg er ikke den vildeste med det her. Ja, det var lige min mor, der kom ind. Men ja, jeg bliver mæt hurtigt. Men jeg stopper ikke. Fordi en taste går ud på, at man spiser det. Så jeg smider den ikke ud. Jeg spiser den. Så. Altså. Min taste gik egentlig meget godt. Og jeg synes, den er lige færdig, så kan jeg komme ind igen. Kakaer er så god. Eller jeg kan faktisk ikke lide kakaer. Men den her med flødeboller. Sådan her ser de ud. Pakken er egentlig meget god, så ja. Prøv den ad.